Ula, you bitch. You like that? Hvor er vi på vej hen? På vej til Tyskland. Nej, og mod Pøts. Vi kører for det, vi plejer. Hun er flaske whisky og 2.000 bajer. Jeg håber, vi finder nogle vejskilte, eller nogle bynavne hedder det. Byskilte. De har de sjoveste bynavne hernede. Vi kommer ned til sæd. Det må da være sjovt. Kommer vi til sæd? Ja, ja. Her ser vi Jakob Løbner. Eksekverer en ganske kompliceret udgave af... Jeg ved ikke, hvilket nummer han sidder og spiller. Det, jeg synes, det lyder godt med sådan en mesa, det er de der store, fede akkorder, der er sådan, wow, og sådan, ja. Sådan. Man er ikke så god til sådan noget, hvor bækken er på kækken, picking ting, det bliver bare sådan noget. Der ligger. Au!